Tyskland er en litterær og historisk guldgruppe. Det er et epicenter for helt vildt mange litterære strømninger, helt vildt mange vigtige historiske begivenheder. Det er som sådan et termometer for resten af Europa. Vi beskæftiger os rigtig meget med det tyske sprog. Det er fedt, fordi det rummer helt vildt mange ting som sprog. Der er både plads til de helt store, stormende følelser, men det har også sådan en sjov, humoristisk underspillethed. Altså, man kan være ret sjov med tysk som sprog. Det er rigtig interessant at læse den litteratur, som er blevet skrevet på tysk og i løbet af tysk historie. Den handler om, hvilke tanker, der er blevet gjort før i tiden, og et forsøg på at sætte ord på de følelser, der har været. Det er stort at læse, synes jeg. Når man lærer et andet sprog, så lærer man også en anden måde at opfatte verden på.